de forskellige kulturer fra den ene by til den anden faktisk, selv i Marokko, når man er inde i Marokko. Så kan det, en hver by har sin egen kultur mod at være på. Okay. Men landsby, det er dem, jeg elsker. Op og bjerg. Skov, bjerg, strand for eksempel. Det er også det. De har det fedeste af strand.